slicers? Ja, jeg forstår, jeg forstår. Ja, vi gør det bare i morgen. Næste uge. Ja, ej, tænk ikke over det. Ønsk en god bedring for mig, ikke også? Ja. Godt. Hej. Hello? Der kan ikke gøres i morgen. Nej, jo, nej, så jeg kommer nu. Ja, hej. Det ligner sig selv. Hvordan skal du virkelig starte nu? Jeg husker, hvordan du altid legede i den. Bare sådan. Jeg byggede byer, slotte, hele kongeriger. Men jeg var aldrig ensom. Den er for gammel. Hvad skal det der egentlig forestille? Det kan jeg ikke længere huske.
Hvorfor er du her egentlig? Du bad mig om det. Jeg bliver nødt til at gå nu. Hvad gør jeg så? Hvad gør jeg? Du har et valg.